Hej, så er det lidt nyt for jeres vinhandler igen. Jeg sidder her med Willetts Bourbon Special Reserve på 47%. Der er fadlagret i 10 år på 200 liters fade. Og 200 liters fade giver 2,5 gange så hurtig en modning. Når den ligger her 10 år, så svarer den næsten til, at den er næsten 25 år gammel i forhold til en skotsk whisky. Det kan man også lugte på den, for det her, det er fabelagtigt. Duftmæssigt, så er der simpelthen dufter af jasmin, appelsin, mango, og faktisk gør man det, at man tilsætter lige lidt vand. Så kommer der en banannote op i den også. Spiritusen er ufattelig lækker. Man kan sidde med den rigtig længe og lægge mærke til, at jeg har fundet mig et rigtig godt glas hertil. Smagen, der har du masser af sådan sort te, butterscotch, lidt flødemodel, måske lidt nødder, lidt honning, og så igen sådan lidt efter banan på den her smag også. Ufattelig blød og meget, meget længelevende. Og når man så har den her der blødhedsfaktor, det er kun noget, man opnår, hvis man får en rigtig god Speyside whisky, når man kommer op i over de der 18-20 år gamle, og deslige. Det her, det er fandme nede med godt. H.E. Hansen og vinspecialisten har fået agentur på det her. Så det her til 495 kroner hos jeres lokale vinhandler. Prøv det, det smager fandme godt. Kom ned og smag, det her det er guf. Hej med jer.